Zal een microbunnen aanbellen? Zal ik nou kunnen zien? Og min overskrift er, Gud er ikke altid en mikrobølge om. Det kan du så overveje, hvad det betyder. Det kommer du nok til at opdage. Jeg skal bare lige først. Men kan du nogle ting, som en er? Så. Drive-in-agtigt forhold til Gud, hvor det bare handler om, giv mig det, jeg vil have nu, fordi jeg vil have det nu. Og det er lidt ligesom sådan en, en lille bandit, der står og plager, for at få det, de gerne vil have. Og de, altså, så kunne jeg godt forestille mig, at de måske også skiller lidt ud, hvis de ikke lige får det, de gerne vil have. Måske har alle på et eller andet tidspunkt set en af de der dejlige scener i Netto, som enhver forælder ønsker sig ikke at opleve, men hvor der er en eller anden lille unge, der vil have et stykke slik, og det må de ikke få, så de sådan ligger sådan ned og skriger og råber på gulvet og sådan noget, ikke? Jeg forestiller mig lidt, at det de mener, når jeg hører det her citat med, vi bare vil have et forhold til Gud, det bare skal være lidt sådan en mikrobølge om, tingene var skak, det skal være nu, og jeg gider faktisk ikke at vente på, at der skal gå 1 minut og 43 sekunder, før jeg kan spise det her, fordi jeg vil have det nu. Er I med? Og det betyder ikke, at Gud han ikke nogen gange svarer sådan her. Men det betyder, at der er forskellige processer, når vi snakker om, at Gud han skal svare på et eller andet. Han svarer hurtigt nogle gange. For et par uger siden, der kørte Patrick og jeg, og vi skulle ud af byen sådan omkring eftermiddag, der hvor der er sindssygt mange mennesker, og hvor der altid er kø et eller andet sted. I hvert fald, hvis man skal ud på hovedvejen. Og det vidste vi godt, men vi kørte, og vi havde sjov og sådan noget. Og lige pludselig, så oplever Gud, han siger, syng halleluja. Og Patrick han er vant til at bare udbryde i sang på altså sådan histerpist, ikke? Så jeg tænkte, han er ligeglad, jeg gør det bare. Så jeg sang, jeg kan ikke engang huske, hvad det var for en melodi. Halleluja! Tror jeg sang. Lige da vi kom hen til at skulle ud på hovedvejen, folk de havde holdt i kø mega længe. Og der var 4 biler foran os. Men da vi sang halleluja, så var der pludselig 4 biler plus os, der kom ud på én gang ud på hovedvejen. Og normalt var det kun én af gangen, og så skulle man vente mega lang tid, så skulle man vente hjem og sådan noget, ikke? Det var der så også nogle andre, der ligesom fik glæde af, at vi fik brugt igennem der, ikke? Men det er bare for at sige, at nogle gange, så giver Gud de her svar. Det her, det var i løbet af 20 sekunder, sagde han, syng halleluja, okay, halleluja, og så skete det rent faktisk, ikke? Så nogle gange, så er han hurtig, så er det lige nu her. Det ser vi også nogle gange, hvis vi har ondt i ryggen eller et eller andet. Når mig alene vil ned og træne, hvis der pludselig er en af os, der har ondt i ryggen, så sætter vi os bare lige hen i hjørnet og siger, kan du lige? Og så falder på plads, og så kan vi træne videre. Ikke? Det er smart. Og sådan er Gud, at nogle gange, der kommer der bare sådan en, og så er det nu. Skal jeg se mig? Det er rigtigt. Godt at vide, faktisk. I Bibelen der står der, og det er faktisk lidt sjovt, at vi lige har nogle af de sange, jeg sunger nu, passer rigtig godt med det her. Men der står om israelitterne, som skulle igennem ørkenen, og de vandrede i mega lang tid, og de brokkede sig helt sindssygt. Og de brokkede sig over, at Gud han ikke lavede det der mikrobølge om, så det er bare nu. Vi vil gerne vide noget nu, og det skulle faktisk allerede være nu. Det betød faktisk, jeg har hørt, at den her vandring, de var ude på, den kunne have taget 40 dage, men det kom til at tage 40 år. Og det er jo sådan lidt af en forsinkelse, kan man godt sige, ikke? Så den generation, der brokkede sig allermest, de kom slet ikke ind. De fik slet ikke lov til at komme med videre. Og jeg tror, det er rigtig vigtigt at overveje, hvad laver man, mens man venter? Fordi det var det, de gjorde i den her proces.
de kunne godt have kommet videre hurtigere, men de brokkede sig rigtig meget. Jeg ved ikke, om du har prøvet det her med at sidde og vente hos lægen, hvor der sådan er altid forsinkelse, ikke? Og der sidder mange foran dig. Og hvis man sådan bliver mega sur over, at man skal vente, og ligesom lader den byde fast, eller sådan, nej, det er også skide irriterende, at de andre ikke bare lige, de kunne godt lige gå hjem, nu er det min tid jo, og sådan, ikke? Hvis man bliver ved med at være mega sur, bliver man så lykkelig, når man kan rent faktisk komme ind til lægen? Nej, det var det, vi gerne ville have, at skulle ske lige nu, men hvis vi tager den her, at jeg er mega sur over, at jeg skal vente med ind, så bliver det ikke den oplevelse, som vi håber på, at det skulle være alligevel. Mikrobølgeovnen ligger ikke altid. Jeg håber, I kan følge, hvad det er, jeg siger. men hvad laver vi, mens vi venter? Jeg tror, det er en rigtig, rigtig god ting, at dygtiggøre sig i at vente. At være god til at vente. Og finde ud af, hvordan man venter på en god måde. For et år eller to siden eller sådan noget, var jeg til en konference i Sverige, hvor jeg havde en anden pige med. Og hun, hun var bare med. Det var fint, så. Da vi så er deroppe, der var der kun mig og hende, og så alle de andre, der var der, den kendte ikke sådan sindssygt godt. Og lige pludselig, så bliver min punkt bare væk. Og hende den anden, hun har ikke noget dankort, så vi har ingenting. Og vi begynder selvfølgelig, at vi roder alt igennem. Vi kigger i alle tasker, vi kigger under sengen, vi kigger alle steder, og den er der bare ikke. Og hun begynder sådan at gå lidt, en lille smule i panik, ikke? Altså, fordi vi har jo ikke nogen penge, vi har ikke nogen dankort, vi kan ikke få noget mad. men jeg blev ved med at have sådan en, ej, snak nu af, så tag det med roligt, jeg har styr på det, agtigt. Så tænkte jeg, okay, fint nok. Og hun blev med, så hun render rundt og sådan helt, vi skal jo finde den. Og så kigger hun på det små og siger, hvordan kan man være så rolig? Altså, jeg tror, han nok skal altså, vise mig, hvordan er, eller det kan nok komme. Og det gjorde han jo. Dagen efter, så fandt vi den i en taske. Så det var slet ikke så slemt, som vi lige troede, det skulle være. Men jeg vil bare sige, altså, det er selvfølgelig ikke hver eneste gang, at der er sådan en situation, at jeg skal vente på et eller andet. Jeg er faktisk ret utålmodig som generelt. Men jeg tror bare, at det er rigtig vigtigt at gøre sig god til at vente. Fordi lige meget hvad vi står i, så kommer vi bedre ud på den anden side, hvis vi har været dygtige i processen op til. Og der er en grund til, at nogle ting de tager tid. Det er lidt ligesom, hvis vi kommer et frø i jorden, så kan vi ikke forvente, at der 10 sekunder efter er popcorn, eller er gulerødder over jorden, eller et eller andet andet. Der er nogle ting, der skal have tid, før de rent faktisk kan komme til at blive, som vi havde tænkt, det skulle være. Og i forhold til det her med, at være god til at vente, så kan det være et enormt lys for dem omkring dig. Hende her pige her, hun var sådan helt, wow, jeg vidste ikke, man kunne være sådan, når tingene de var dårlige omkring en. Jeg troede, man skulle lade sig rive med af, at det hele det så forfærdeligt ud. Så altså, behøver du ikke, når Gud har sagt til det, at han vil sørge for os. Og vi fik mad alligevel, ikke? Selvom vi først fandt punkten der med sig. Og på den måde, der tror jeg, at vi er meant to be. Den mest lysende myggelampe i hele verden, så vi kan føre folk hen til livet. Jeg ved godt, at vi plejer at dø, når vi rammer den der lampe, men vi skal også dø i os selv for ligesom at leve i ham. Det er rigtig nok, ikke? På et tidspunkt i Bibelen, der står der om det her israelitter, der skulle indtage et sted. Og de kommer til Jericho, hedder det. Og der sagde Gud til dem, at I skal gå en gang rundt om hele den her by her, der var lige de store mure rundt om. De skal gå en gang rundt om hver eneste dag, og skal gøre 6 dage, og 7 dage skal gøre en lille smule anderledes. Og de gik rundt om, men de havde også fået at vide, at de måtte ikke sige noget. Det ved jeg ikke, det kunne jeg måske godt sådan tænke mig lidt. Altså en ting er, at man skal vade rundt om en by, men at man skal gøre det hver dag, og man ikke skal sige noget, det kan du også godt forstå, det er mærkeligt, ikke? men de måtte ikke sige noget der, de skal bare gå rundt. Og på den 7. dag, når de hørte hornene lyde, så skulle de bare sådan, der står, at de skulle råbe kampråb. Jeg ved ikke lige, hvordan det har lyttet, men det har sikkert været godt. Og bare sådan, ah, nu er det nu. Fordi de gjorde præcis, hvad Gud havde sagt til dem, og fordi de ikke lavede et eller andet, nej, men jeg har ikke lige lyst til det her, nu gør jeg det noget andet. Så blev det rent faktisk det, de havde forestillet sig. Tror du, folk har set, synes, de så latter nede på vejen? Ja. Det er mærkeligt bare at gå rundt om i by hele tiden, ikke? Ændrede det på, at de fortsatte med det her? Nej, det gjorde det ikke.
For de havde hørt, at Gud havde sagt, at det han skulle gøre, og de stolede på, at det rent faktisk var sådan. Og så kom vi til sted, som er ret fedt i den her historie. Det står i Josva 6:20. Folket udstødte kampråbet, da der blev stødt i hornene. Da folket hørte lyden fra hornene, udstødte de et kampråb så højt, at muren faldt sammen, og de kunne gå lige ind i byen rent af. Jeg tror, det er det, der sker, når vi venter rigtigt på de ting, der rent faktisk skal til at ske. At Gud, han siger det jo ikke for sjov. Der er også en grund til, at der på en brugsanvisning med sådan en popcorn her, står, at den skal have 2-3 minutter. Den er ikke færdig efter 20 sekunder, kunne vi hurtigt se. Jeg tror heller ikke, man har lyst til at spise den efter 20 sekunder. Og på samme måde er det med alle mulige andre ting. Der er nogle ting, der skal have lidt mere tid, før det rent faktisk kommer til at ske. Og det er ikke fordi, at vi kan gøre alt muligt mere, for at Gud han elsker os mere. For det kan vi ikke. Vi kan ikke lave op på det. Han elsker os så meget, som man overhovedet kan, og så sikkert også lige en lille smule ekstra. Så vi kan ikke gøre eller være et eller andet end det, vi er. Og det er slet heller ikke, det handler om her. Men ligesom en dame bliver nødt til at gå i 9 måneder, før hun rent faktisk føder sit barn, fordi der er nogle ting, der skal laves færdigt, så må vi også nogle gange vente på, at det her løfte, som vi har det kommer til at ske. Og der kan godt være, at vi tænker, jamen, det koster jo mig noget, og det gider jeg da ikke. Og altså, man siger også ofte, at gratis mad, det er det bedste. Ikke? Det er det lidt mad. Fordi så skal jeg jo ikke betale noget for det, og det er fedt. Sådan en, jeg gider, jeg slipper også for opvasken, ja, det er det. Men man kan godt komme til at tænke sådan en, jeg gider ikke vente, fordi det gider jeg bare ikke lige nu. Jeg gider ikke tage kirke lige i dag, fordi det gider jeg bare ikke lige nu. Eller hvad det nu kan være. Jeg tror heller ikke, at de her, der skal gå rundt om den samme by, hver eneste dag endnu, havde lyst til at gøre det hver dag. Men fordi de gjorde det, så kom det, som de havde ønsket. Det kom rent faktisk til at ske. Så lidt bagdelen marker, tror jeg, at det vil sige der. Gud han er fantastisk, og han er nådig, som jeg synes jeg om. Og det er det, det handler om her. At vi ikke kan bestemme, det er nu, jeg gerne vil have, du skal svare. Men vi kan stole på, at han rent faktisk svarer, fordi det gør han. Han er ikke en, der bare lader være med at høre efter, hvad vi siger. Han tager ikke sådan lige sådan propper i ørerne, fordi han ikke gider at høre på, at vi måske skaber os lidt eller andet. Han vil gerne høre det, og han svarer os, men han svarer til hans tid, fordi det er den rigtige. Og det betyder ikke, at vi ikke kan være sådan, ligesom små børn, for det står, at vi skal være faktisk. Ikke barnlige, men som børn, som godt kan stå og hive Gud fader i buksebenet og sige, hey, du har faktisk lovet det. Hallo, jeg er her stadig, og jeg mener det, og jeg vil stadig gerne bede om det. Og ligesom holde fast i at tro på, jamen Gud, du kommer til at gøre det her. Og så hvis man lige sætter charmesmilet på og hiver lidt ekstra i buksebenet, så tror jeg faktisk også, det sker. Sådan har jeg i hvert fald oplevet det med min far, så jeg gerne vil have det, der ville, ikke? Så bare lige hovedet på skrå og smilet frem, og så lige hive lidt i buksebenet, så var der, ikke? Og Gud, han er vores far. Og jeg ved godt, at der er mange forskellige fædre her på jorden, og alle er forskellige, og det er ikke alle, der har haft lige gode oplevelser med deres far, men Gud han er far, og han er den bedste far overhovedet. Så jeg tror, at når jeg kunne få min far til at give mig det, jeg gerne vil have, ved bare lige at sige far, så tror jeg også, at vi kan få det til. Eller det ved jeg. Og Gud han har det her faderhjerte. Og jeg ved ikke, hvad det betyder at være far, og det kommer nok heller aldrig til at vide, for det kan jeg ikke. Men jeg har fået lov at være storsøster for en del efterhånden, og noget af det, der glæder mig allermest, det er, at jeg kan se, at dem, jeg gør eller er det her for, de rent faktisk tager noget af det her til sig. At man får lov til at gøre en forskel. Der var en af mine guldpiger, der den anden dag sagde til mig, at hun simpelthen bare nød at gøre en forskel for andre mennesker. Og det var sådan lidt, der sådan lige, den gjorde godt i hjertet. Fordi så havde hun altså ikke for et år siden. Det er sådan noget, der får hjertet til at smile. Fordi det giver sådan en frihed at leve for Gud. At være et lys, i stedet for at leve for sig selv, hvad man selv lige føler og synes i et øjeblik. Og det er bare smukt at se. Og jeg ved godt, at det her det er ikke engang helt sådan med blod og det hele, en af mine. Men det føler jeg lidt alligevel. Og jeg tror, at Gud har det på samme måde. At når
når hans standarder, de får lov til at smitte af på os, når hans måde at være på får lov til at smitte af på os, så smiler han. Spreder ligesom den her sang, så spreder det bare ud over det hele, ligesom konfetti vil sprede sig ud over det hele, så gør han smil også, fordi han bliver glad. Prøv at tænke på, at vi kan få lov at gøre Gud glad. Han er glad i forvejen, når vi kan få ham til at smile. Det synes jeg er ret fedt. I Isaias 41:31, der står der, men de, der venter på Herren, får nye kræfter. De får vinger som ørne. Og det betyder, at vi bliver ikke sværere af at skulle vente på, at noget sker. Men der står jo faktisk, at når vi venter, så bliver vi styrket af det. Det er lidt sjovt. Så det kunne være, at vi skulle prøve at lave popcorn på den rigtige måde. Hvor man rent faktisk venter til tid er og... Hvad er det, jeg udlager? Jeg prøver lige den anden ende. Og jeg ved godt, det ikke er det smukkeste symbol, I nogensinde har set på med popcorn i en mikrobølgeovn, men jeg håber ikke, at jeg så, hvad jeg mener alligevel. Og imens vi venter, så er det godt at gøre noget godt. Kom, Moses. Kan I gøre det? Nå, jeg trykker der. Jeg ved ikke, om jeg skal det rigtigt. Jeg kan ikke få lov til at sidde op. Kan man det nu? Det kan man ikke. Jeg ved ikke, om knappen virker. I hvert fald. For nogle år siden, der tog vi til Valby. Fordi vi havde sådan, at der skulle ske noget nyt der. Og ligesom at man lægger et frø i jorden, og man skal ligesom vande det, man skal, det skal have lys og varme og alt det der ting der, for at der sker noget, så var vi også derinde flere gange. Fordi vi ville gerne se det vokse og ja, blive stort, blive godt, hvad det nu skulle være. Da vi kom derinde første gang, der når vi kom ind i det der, den der lille indgang, der var, så hang der alt muligt alternativ til sit ting. Invitationer til sådan noget healing og klarsyn og ja, hist op og kom hernede. Alt det forkert, ikke? Eller alt det, som i hvert fald ikke har noget med Gud at gøre. Det hang der, og vi tænkte, okay, det er spændende sted, fint nok. Der hang ikke en eneste ting fra kirken overhovedet, vel? Og vi går op og finder det lokale, vi skal være i, og begynder at prøve at synge. Men det var som om, vi bare var i en boble. Altså, det var som om, der var bare mure rundt omkring os. Som om, det kunne være fuldstændig ligegyldigt, hvad vi sang. Og inde ved siden af, i lokalet lige ved siden af, der var der hekse, faktisk. Det kaldte man det, men det var der. Der var hekse, og de sad og holdt møde inde ved siden af. Så det var ligesom, det gode og det onde var lige ved siden af hinanden, og det kunne man rigtig, rigtig godt mærke der. Så da vi... Da vi kom igennem den første gang her, så tænkte vi, okay, det var nok særligt. Men anden gang, så begyndte der faktisk at ske det, der sker herinde. Fordi vi gav ikke op, bare fordi at første gang var noget bag. Og vi var der nogle flere og flere gange, og vi oplevede, at det blev nemmere og nemmere at synge og bede. Og det gik svært af mok, ligesom nu. Og den sidste gang, vi kommer derind, da vi så kommer ind i den der indgang der og kigger rundt, så tænker jeg, det var da godt nok specielt. Alle de der mærkelige, invitationer til alt muligt alternativ, de var væk. Til gengæld, så var der velkommen til spaghetti-gudstjeneste og til børnenes babysalmesang, eller hvad det hedder. Alt muligt, sådan nogle fantastisk, alt muligt godt og kirketing, alt muligt andet. Og det var altså ikke, fordi vi havde hævet dem ned. Og det var heller ikke, fordi vi havde kommet noget andet op, fordi vi var jo ligesom ikke fra de der folk i kirken, der havde hængt det deroppe. Men der var ikke en eneste af de andre ting, og der var kun kirketing. Og det var nemt at spille lovsang den sidste gang. Jeg vil bare sige, at når vi i den proces, vi vil gerne have, at der skete noget, vi vil selvfølgelig gerne have, at det skete første gang, fordi det er sjovere. Men hvis man er mega utålmodig, så får man den her slags popcorn, hvis man ikke kan sige, okay, jamen, jeg presser lidt mere på, jeg hiver Gud lidt mere i vores bænder, fordi jeg ved, at det skal nok komme til at ske det her. Men hvis man rent faktisk venter, så kommer der verdens bedste popcorn ud af det. Jeg tror, du får lov. Murerne, de falder ned, når vi siger, jeg vil gerne have et team sammen med dig. Og når vi lader være med at tænke, at vi bare skal have et... Jeg vil have det her nu.
Ja, det er det selvfølgelig. Det er klart, vi er jo ventet. Tænk dig at sidde nogle gange. Gud, han arbejder både i nu og her, men han arbejder også i en proces over en periode. Og der skal vi stole på, at det er rigtigt nok. Blive ved med at vade rundt om den der by der, som vi gerne vil have. Fordi han kommer til at bruge ting igen. Ja. Så jeg oplevede bare, at det der vil være en god idé, hvis man gerne ligesom vil videre. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der føler, at det ligesom står stille eller sidder fast eller et eller andet. Men jeg oplever, at der er et spørgsmål, som kunne være smart at stille ud, hvis man gerne vil videre. Lige meget det nu eller på et andet tidspunkt. Og det er, hvorfor skabte du egentlig mig? Fordi det, hvis man tør at lytte efter, selvfølgelig, det vil være med til at klargøre, hvad du formål er her, hvad du skal her, hvorfor du overhovedet er her. Og du kan også stille ham et tilspørgsmål, som hedder, hvad vil du med mig? Hvad skal vi to udrette sammen? Fordi Gud har en plan for alle de her ting. Og det kan godt være, at det ikke lige sker nu, men det kan være, at det sker over en proces. Og det tror jeg er vigtigt at tænke på, at også lade sig vokse ind i. Gud svarer ikke på et spidsekund, eller det han svarer på et spidsekund nogle gange. Og Gud svarer over tid, men en ting er helt sikkert, han bliver altid død. Ja, jeg håber, I kan bruge det til et eller andet. Ellers er der popcorn i hvert fald.